Hej og velkommen til Geek-videoen for PH Event. Du er med i en tur, hvor vi lige nu skal ned og hjælpe en arrangør, som vi har nede i Nørre Nebel. De afholder hvert år et Westernfest arrangement, og det er cowboy og indianer. De har PH Event som entreprenør på hele deres show. Og det du skal med på nu, det er en tur med ned og se, hvordan vi stiller op, hvordan vi afvikler et arrangement. Hvor mange folk vi rent faktisk er med til at få et arrangement til at køre. Men allerførst så er der lige en masse arbejde, der skal gøres. Vi har en tom varevogn, så lidt knofedt og smøger ærmerne op, så er vi i gang med at få fyldt bilen. Og så snakkes vi ved, når vi er på vej mod Nørre Nebel. Så fik vi læst grejet op til Westernfesten nede i Nørre Nebel. Det er blevet lidt køligt, men det går sådan ikke så meget, fordi vi har fået varmen folkene bag PH Event med at læse bilen op. Det ser sådan her ud. Det ser lidt rodet ud, men det skal det gøre. Når vi får det sat op, så er det lige knap så rodet. Det her det er kun en brøkdel af det, vi tager med derned. I alt der har vi ca. 4,5 tons udstyr med til at lave et arrangement som Westernfest nede i Nørre Nebel. Det PH Event har med i dag, det er grej til at sætte vores flammelamper op. Vi har 2 meter visuelle flammelamper, som vi sætter op. Vi har 8 stykker, som vi skal have op at stå, og de skal stå ca. 3,5 meter over jorden. Og de skal ned og sættes op nu på nogle pyloner, som vi sætter op. De pyloner, det laver vi via aluminiumsbro, som vi har herinde. Og det sætter vi op og monterer det hele på, og så kommer det bag noget slørstå, som man ikke kan se, hvad der er inde bagved. Så har vi 54 lanterner med, batterilanterner. I og med det er Westernfest, så skal der stadigvæk være noget hygge og en rigtig god belysning. Det er sådan ting som lanterner. Vi kører til Nørre Nebel, vi begynder at sætte op dernede, og næste gang I er med, der er altså sket en hel masse nede i hallen nede i Nørre Nebel. Vi ses! Så er vi kommet ned til hallen i Nørre Nebel, og PH Events har så småt været i gang i et par timer. Vi har sat lidt lys op, det som vi skal sætte op hernede. Og som man kan se, så er det primært noget effektlys, vi sætter op. Det er flammelamper, vores 2 meter flammelamper, og sidder rundt i hallen hernede og giver et rigtig flot visuelt indtryk. Vi har i år gjort det, at i stedet for at vi laver røde flammer, så laver vi grønne flammer med rød i, for at variere. Vi var hernede sidste år, hvor vi lavede med røde flammer, så derfor så prøver vi lige noget andet. De ser jo sådan her ud, når de kører. Udover det, så har jeg en pult, som jeg skal stå ved hernede. Jeg skal være discjockey, og jeg synes selv, at der går lidt D&D over det, når vi monterer et kohoved på vores pult. Så det har vi altså gjort i år, for at det bliver lidt mere westernagtigt. Det vi går og venter på lige nu, det er holdet bag PH Events bliver samlet. Det gør vi nu her, når der er gået en lille halv time. Og så kommer vores samarbejdspartner, der hedder Sound Support, med deres lydanlæg. Og lige snart de dukker op, så begynder vi at sætte op her på scenen med ca. 3,5 tons udstyr. Til vi kan servicere de 2 bands, der kommer i aften, plus den discjockey, som så er mig i aften, skal underholde folk. Så det er det, vi venter på. Vi laver selvfølgelig en lille video af, at vi sætter op, og det kan du så se lige her.